Hun skal altid på at like alle mine ting. Jeg er meget glad. Hvis jeg gør det lige med det samme, man får tid til det. Og det er bare så, I ved det. Er det bare med om at få det gjort lige med det samme? At like alle mine ting. Så er det bare lige med at få gået i gang med at få like. Alle på YouTube, og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. The Galapagos Islands are home to another bird, whose awkwardness on land, but precision out at sea, also helped influence Darwin's theory of evolution. Blue-footed boobies use a unique method to capture their prey. They plunge dive in unison from heights of around 30 meters. They hit the water at just under 100 kilometers an hour, reaching depths of 25 meters. Meals are usually consumed with small stomach. On North Seymour Island, just off Santa Cruz,